Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Papstinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Papstinenser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papskubber.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger. Alt sammen om brætspil. Hvis du lyttede med sidste uge, vil du vide, at jeg er din vært, Peter Brix. Og jeg har inviteret æresgæst, tror jeg kaldte det sidste uge, og ven af podcasten, vært på YouTube, Sensationen Brætspiller, Jesper Jyne himself. Pænt goddag. Så Jesper, sidste uge, der startede vi vores two-parter om Pandemic. Og til lytteren derude, hvis ikke du har hørt den endnu, så synes jeg lige, du skal hoppe et afsnit tilbage. Det var faktisk en ret god lille snak, vi fik sat os i gang der. Og når du så har hørt det afsnit, så kan du komme tilbage hertil, og så står menuen på Legacy, Reskins og Top 5 over sygdomsspil. Men inden vi går i gang, Jesper, skal vi ikke hype nogle andre folk, der laver brætspilsindhold på det der internet? Yes. Du kan få lov at starte. Lytter du? Ser du noget brætspilsindhold på YouTube? Gør du et eller andet andre steder? Hvad gør du? Ja, jeg er en pænt stor forbruger af den slags ting, og altså selvfølgelig så hører jeg jo Papstinenser, det er klart. Og jeg har hørt i hvert fald, eller næsten alle de afsnit, der er udgivet her. Jeg kan faktisk også godt lide at høre dem, der hedder Shut Up and Sit Down. Synes, de har meget god, det er så på engelsk, ikke? Men de har sådan et godt koncept, hvor de har spillet nogle spil og snakker om dem. Det kan jeg virkelig godt lide. Og så er jeg faktisk begyndt at høre den, der hedder Papas Podcast, ja, som er lavet af Jens og Christoffer. Og det er jo en anderledes podcast om brætspil end Papstinenser. Det må man sige. Ja, det er det. Og det, jeg tror, der tiltrækker mig lidt ved den, det er, at nu er det ikke for at være grov, men det er jo to nye personer, jeg kan høre snakke om brætspil, og de har nogle andre holdninger, nogle andre meninger osv. Og, nu har jeg jo hørt på jer tre i Aarhus, 3-4 stykker i Aarhus, så jeg begynder at kende jer, og her er det sjovt at høre nogle nye. Jeg kan også godt lide, ja, på en eller anden måde få din god teknisk kvalitet op, fordi de sidder sammen. Hvis der så ikke kommer nogen, ja, ind i rummet og støjer og så videre, det kunne de så måske skære lidt smule ned på. Men jeg synes tit, de har sådan ret interessante pointer, hvor de ligesom trækker noget ud. Og en af de ting, jeg synes, det vil jeg lige nævne her, som jeg synes var ret fedt, de havde i et afsnit, det var det der med, hvorfor spiller vi hele tiden nye spil? Og det, de sagde, det var, at hvis man er fem venner, der mødes, og så siger man, jamen okay, har I prøvet det at spille? Nej, det er der ingen, der har. Det vil sige, ingen synes spillet er dårligt. Så spiller man det. Når man har spillet det, så er der en af de fem, der synes det er dårligt. Så næste gang man skal spille, så gider så siger man den, så nej, det gider jeg ikke igen. Og så det er altid nemmere bare at tage et nyt spil. Og det er derfor, man tit spiller så mange af de nye. Det, ja, kender jeg kun alt for godt selv. Ja. Og så ser jeg selvfølgelig også en del YouTube. Og jeg bruger det på sådan en relativ ensformig måde, eller samme måde, ikke? Altså, Dice Tower, det giver mig sådan lige lidt et indtryk af, hvad det går ud på, og hvad hedder det, Rado run-through, det er sådan, så får jeg en fornemmelse af, hvordan det er, når spillet kører, og jeg lærer ikke reglerne af det, og så er der jo selvfølgelig alle de der Rodney Smith fra Watch It Played, og Paul Grogan, yes, fra Gaming Rules, og en hedder Tom fra Slicker Drips, jeg ved ikke helt, hvorfor han hedder det, men det er jo så dem, jeg ser, når jeg gerne vil lære reglerne til et spil. Ja. Og så kan jeg allerede her sige, det er heller ikke noget, jeg bliver sur over. Kører man sådan en regelforklaringsvideo i dobbelt tempo, eller halvanden, eller hvad man nu vil, det er ingen skam, det gør jeg selv. Man kan ikke tale så hurtigt, som man egentlig burde, hvis sådan en video den skulle blive kort nok. Så hvis man lige kan fange det, så sæt bare tempo op. Det er ingen problem. Men hvad med dig? Som glad ejer af ADHD, det er præcis sådan, jeg ser de fleste af den slags YouTube-videoer. Dobbelhastighed, det samme med lydbøger. Folk snakker for langsomt. Det er utroligt, når man gerne vil tale tydeligt, så skal man også tale langsomt. Nej, men jeg havde faktisk selv noteret mig Papas Podcast, som det, jeg vil fremhæve her. Jeg var lidt loren efter de første pausen, men jeg synes, jeg ved ikke, om det er... De er bare blevet bedre, eller hvad det er. Men jeg synes i hvert fald, jeg er blevet rigtig glad for dem. Og det der med, at de sidder i Papas Papbar, jeg synes, det er meget hyggeligt. Det kan godt blive lidt meget en gang imellem, at der kommer folk rendende. Men jeg synes, det giver en lidt mere, jeg sidder lige på brætspilscaféen med mine venner, feel, end, du ved, det der Papstinenser, det kan godt være lidt klinisk nogle gange. Det der med, at man altid sidder
Altså, der er ikke så meget larm andet, end hvis en kat lige hopper op ad et vindue, eller hvad vi ellers skal finde på, ikke? Mm. Jamen, jeg hørte deres afsnit om kortspil her for nylig. Rigtig fint afsnit. Mm. Og hvis jeg bare lige hurtigt skal smide et par honorable mentions. Jeg er ret glad for Paula Denning, som står bag YouTube-brætspils sketch showet Things Get Dicey. Mm. Som er sådan nogle små 5 minutters sketches om brætspil. Er det dem der, hvor at når man pakker det og så går hen for at sætte den på hylden, så træder man på den komponent, man har tabt på gulvet-agtige videoer? Lidt mere sådan nogle, hun har lavet sådan nogle reklamer for produkter for brætspillere, eller hun har lavet nogle musical-sange, hvor det så pludselig handler om brætspil i stedet for. Cool. Der kommer et link i shownoterne. Det må jeg klikke på. Kan man også lige se med der? Når det kommer. Du kan måske få det inden. og så er jeg blevet rigtig glad for, der er en webcomic, der hedder Semi-Coop, som er en tegneserie om et kærestepar, der spiller brætspil sammen, og som er lidt skæve vinkler på. Når ikke de laver for mange reklamer i deres tegneserie, så synes jeg, den er rigtig fint. Den mødte jeg faktisk på Essen et år, de to. Ja. De var dernede. Rigtig, rigtig, rigtig fin lille tegneserie i hvert fald. Den har jeg været glad for. Så ja, jeg stopper. Jeg kunne blive ved at snakke om brætspils content. Men nu skal vi snakke om Pandemic. Søren Susmer. Og vi sluttede sidste uge af med en teaser om, at vi ville snakke Pandemic Legacy. Og vil du ikke tage teten på den? Hvad er Pandemic Legacy for en størrelse, og hvorfor er det er helt specielt? Og uden for mange spoilers. Jeg prøver at holde spoilerne nede. Men altså, jeg lad mig starte med at sige, at jeg synes, at Pandemic Legacy er et mesterværk. Og det er jo, det startede jo med Risk Legacy, som var et spil, hvor at spillet kan ændre sig, når du spiller det. Og det man kan sige, der er med Pandemic Legacy, det er jo, at det er jo så i tråd med det. Jeg tror måske, det var nummer 2 inden for den genre. Og det egentlig går ud på, det er, at man starter bare med et helt almindeligt spil Pandemic, men så bliver der sådan tilføjet nogle elementer af forandring, når man spiller det. Mm. Så man spiller sådan et legacy, og de har jo sådan sæsoner, sæson 1, 2 og 0, faktisk en prequel. Yep. Men de har sådan en sæson, og det er så meningen, man skal spille, for eksempel sæson 1, det er ikke fastlagt på forhånd, hvor mange spil man spiller, men det er et sted mellem 12 og 24, 15-16 stykker, ja. Skal man nok regne med, ikke? Og det der sker, det er, at man så spiller dem sådan i træk, sådan som når man har spillet spil nummer 1, så er der sket noget i verden på grundlag af det, man gjorde i spil nummer 1, som man så trækker videre over til spil nummer 2. Mm. Og det her, det er ikke spoiler, det jeg siger nu, fordi det er noget, der står i regelbogen. Men det er for eksempel, når nu der er et outbreak i en by i spil nummer 1, så sætter man sådan en lille markat på med et lille ettal på. Nu har der været et outbreak i den by, og den er nu unstable. Ikke? Ja. Og hvis der kommer et nyt outbreak i den samme by, så bliver den rioting, og det kan ende helt galt med, den er fallen og alt muligt. Og det betyder, det er, at når man så i næste spil, ikke hvis den er unstable, men hvis den er rioting for eksempel, så er det lidt sværere at komme ind i byen. Man skal måske give et kort for at få lov til at komme ind i byen. Så det betyder, at når man spiller spillet, så skal man tænke, jamen, vi kan jo bare lade den by få et outbreak. Vi kan stadig vinde. Så gør vi bare noget andet, og vi offrer det der outbreak. Det er ingen problem. Det er en klassisk ting at gøre, når man spiller Pandemic. Man siger, det er lige meget. Vi vinder i næste tur alligevel. Ja, ja. Men hvis man gør det i et legacy-spil, så kan det være, at den by bliver en by, man faktisk ikke rigtig kan komme ind i næste gang, man spiller. Så skaderne bliver der. Og det er en af de der helt grundlæggende ting i det her spil, at det er det. Ja. Der er også det, at hvis man nu for eksempel er så uheldig, at den spilperson, man er, står i den by, hvor der kommer sådan en outbreak, så kan man faktisk tage skade, det vil sige, at en spiller bliver lidt dårligere, de der evner, man havde, bliver lidt forringet, eller man får sådan nogle ting, man kan sådan selv vælge, men det er stadigvæk dårligt, man kan sætte på. Men samtidig også, når man så har spillet det første spil, så får man sådan nogle point, kunne man kalde det. Det er nok point, man får faktisk, som man så kan bruge til at købe sin karakter lidt bedre, ja. Så den får nogle ekstra nye evner. Og det, der sådan er hele grundessensen i det her, det er ligesom, at ens spil udvikler sig, og når du spiller sæson 1, Peter, så er der et outbreak i Tokyo, og når jeg spiller det, så er der i Essen eller noget andet. Ikke? Yep. Så, og man sætter de her klistermærker på kortet, hvor man viser, at nu er den her ødelagt. Det kan også være, man er nødt til at tegne på brættet på et tidspunkt og den slags ting. Fordi der er nemlig også et andet element i det.
og det er, at der er sådan en ongoing historie. Ja. Der er sådan et, jeg ved ikke, om man kan kalde sådan en eventdæk, eller sådan. Det er sådan en stak kort, som man sådan får instruktioner i, hvornår man skal vende og læse, hvad der står på. Og så begynder historien at forandre sig, og så er det klart, så kan vi bevæge os ind i noget lidt spoileragtigt, hvis man begynder at snakke om det. Så derfor så det, jeg siger nu, er ingen spoiler. Det kunne bare, det er, og det er det ikke. Men det kunne være, at pludselig kom der en ny sygdom, vi snakkede om, om den lille sygdom i det andet. Det kunne være, at den pludselig dukkede op. Det kan også være, at der kom 5-6 nye sygdomme. Det kan være, at de opfører sig på en anden måde. Det kan være, at de spreder sig hurtigt, eller der er alt muligt forskelligt, kan der ske, som så gør, at nu er det faktisk et andet spil. Så reglerne ændrer sig stille og roligt langsomt gennem alle de her 16 spil, man har. Ja. Og det er selvfølgelig tematisk bundet sammen, så det giver mening, det der sker i forhold til den historie, de fortæller. Ja, og det er også sådan en, du ved, første gang man taber et scenarie, så hver scenarie er en måned i et år, og første gang man taber en måned, får man lov til at prøve igen. Ja. Og så får man sådan en pity, det gik vist ikke så godt, var. Så får man lige lov til at få lidt flere eventkort med ind i sit sygdomsdæk. Men anden gang man taber, så har man bare tabt, og så går man videre til næste måned. Ja. Men det er jo så er man jo bare dårligere stillet, end man var ellers, ikke? Ja, lige præcis. Det er rigtig fint. Og ja, vi har lavet en større spoilercast om det på Papsinenser. Ja. Så hvis man gerne vil hvis man gerne vil høre alle spoilersne, så er de tilgængelige på et sted i feedet. Og det jeg faktisk siger til folk, når de siger, at nu har de spillet Pandemic, og det kan de rigtig godt lide, men nu vil de gerne tage det næste skridt, så siger jeg næsten altid til dem, at de skal prøve at spille Pandemic Legacy Season 1. Ja. Fordi det er bare Pandemic. Du begynder bare stille og roligt og justere det, og man kan sagtens følge med i det, og det er en fantastisk fed historie, altså eller en fed oplevelse i virkeligheden. Og det der første sæson, det der med at skulle igennem sådan et spil, der ændrer sig, det er en af de allerstørste brætspilsoplevelser, jeg har haft i mit liv, at spille det. Det er virkelig godt. Og det er så smukt at se folk, der aldrig har spillet Legacy-spil før, første gang, de får at vide, nu skal du rive det her kort i stykker. Og hvor ondt det gør på dem. Ja. Og så sidder man der i stedet mellem 11 og 23 sessions senere, og bare altså nærmest griner, mens man river ting i stykker, og sætter klistermærker på og skriver på sit spil. Og ja, præcis. Der er lige sådan en, man skal lige mentalt over den der hurdle, at puha, det er lidt farligt, og så begynder det at blive sjovt igen. Det kan jeg godt lide. Ja, og man kan sige, det der med at ødelægge spillet, der er nogen, der ikke kan lide, og kan man rulle det tilbage og spille det forfra? Nej, det kan man ikke, men man kan jo gå ned og købe et nyt. Hvis man vil spille det igen, så kan man bare gå ned og købe et nyt, og så kan man bare gøre det en gang til, fordi hvis du spiller 16 spil for, nu ved jeg ikke, hvor meget det koster, 400 kroner måske eller sådan noget, altså, det er jo ingenting per spil. Og hvis du endda du spiller det jo ikke solo, så det er jo 5 kroner per spilgang per person, altså. Det er jo ikke meget andet, som hvis du køber Exit for eksempel, ikke? Og som du også bare trasher, når du spiller det, ikke? Ja. Jamen fuldstændig, og det altså man, når man er færdig med at spille Pandemic Legacy, så har man jo et spil, man kan spille. Jeg synes, det ville være trist at rulle det tilbage igen. Ja. Fordi, altså, man har sgu oplevet nogle ting, og man har taget nogle valg, hvor man har siddet. Altså, det er fuldstændig åndssvagt, at man kan blive, altså man kan nærmest sådan få hjertebanken en gang imellem af, at skal vi gøre det her, eller skal vi gøre det her, og nej, og ja. Det kan altså noget. Og det at når, hvis du står i en by, der får et outbreak, og du får den her ulempe ved den karakter, du spiller, ikke? Jeg tror, at det tredje gang, det sker for dig, så river du din karakter over, og så er den person ikke med længere. Det mener jeg, det er sådan reglerne i sæson 1. Jeg kan ikke huske det helt præcis, men det vil sige, at du kan risikere at dø, simpelthen, ikke? Og så får du en anden, ikke? Ja, det er et hemmeligt sted. Eller er det først... Jeg husker det som, at der, man scratcher for at se, hvad der er, der sker ved en. Det er sæson 2. Er det først i 2'eren? Eller 0'eren, det kan jeg faktisk i sæson 2. Det er i hvert fald i 2'eren. Men ja, det er... det kan være, vi skal så nævne 2'eren. Ja. Det er jo et interessant sted, det 2'eren gør, at den starter ud med at sige, nå, men I tabte sæson 1, og nu er det, 100 år senere? Ja, det er i hvert fald senere, ikke? Og nu går I for første gang... nogensinde-agtigt ud i verden igen. Og så har man en ny historie, der ligesom tager udgangspunkt i det. Og det er det, som sæson 2 gør
at det er nærmest omvendt pandemic. Det sagde vi også sidste gang om Contagion. Men i stedet for, at det gælder om at holde Cooper væk fra steder, så smider du Cooper ind på steder, fordi at det er den her verden, der er gået under, så folk har brug for mad og ressourcer, og så det er det, man sidder og skubber ud i de forskellige byer, ja, for at sørge for, at der rent faktisk kan være nogle folk, der overlever i de her byer. Ja. Og når du åbner spillet op og kigger på din spilleplade, så er der sådan noget som 10 byer tilbage i verden. Man har sådan lige, at det... Nu er det, jeg er pisse dårlig til geografi. Men en kæmpe spilleplade. Atlanterhavet. Ja. Stillehavet. Ja, det er jeg tror, det er østkysten i USA, og så måske lidt Europa, så du har lige det omkring. Ja. Men det, der er fedt, det er, at du har et kæmpe kort, og næsten største parten af kortet, det er bare tomt. Der er ikke noget på. Og vi må jo ikke spoile, men altså... Ja, man kan jo tænke sig det, ikke? Altså, fordi det, der sker, det er jo så, at så har man sådan på en lille del af sådan et stort bræt der, der kan man så rejse rundt imellem, ikke? Og man kan jo så tænke over, hvorfor at brættet er lavet så stort, ikke? Og det synes jeg er en rigtig, rigtig fed ting i sæson 2, det der med, at man på en måde tænker, at man måske skal ud og udforske det her kort, den her verden, som man faktisk ikke kender mere, fordi at den her pandemi har gjort, at verden er blevet sådan et lille bitte sted, hvor man ikke kender ret meget. Rent spilteknisk er der sådan en sjov detalje, fordi at der er så få byer, når man starter, lad os sige, der er 9 for eksempel, eller noget af den stil, så er der i et almindeligt pandemik, er der jo et kort per by, men her er der, tror jeg, 2 eller 3 per by, og det vil sige, at den der dynamik med, man altid ved, at hvis... hvad kunne det være, Washington er taget, så ved man, så kommer den ikke igen. Det kan man bare ikke vide her. Og man kan faktisk trække flere af dem i rap. Det gør pludselig, at man sådan, åh nej, hvad gør vi ved det? Og det er jo også en af de ting, der ligesom kan, der gør det til noget andet spil. Jamen, lige præcis, ikke? Ja, jeg synes sæson 2 er en rigtig fin måde at vende bøtten om på en måde, så man ikke er sikker på noget som helst mere. Mm. Og det sæson 2 også gør, det er, at dine karakterer starter meget mere som et altså blank slate, hvor man kan sige, at i sæson 1, der kan man godt sige, at jeg er karantænespecialisten, så kan det være, at jeg får nogle flere powers løbet af spillet. Men du starter ligesom med en helt blank character sheet, og noget af det første, man gør, er, at man sætter nogle evner ind på. Det er også ret sjovt, at man har ikke ens pandemic-viden at læne sig op af på den måde. Mm, det er rigtigt. Jeg synes, jeg kunne godt lide at spille toren. Jeg kunne meget bedre lide at spille etteren. Altså, der er måske også noget med ens legacy-mødom, der blev taget, eller det, jeg ved det ikke. Men jeg synes, det blev lidt mere... Jeg synes ikke, det var ikke helt så godt som den første. Vi følte, da vi spillede det, men vi var lidt mere låst af handlingen, og der var sådan... Man kan ikke gå for meget ind i det, men der var sådan nogle ting, der ligesom begrænsede, synes vi, hvordan vi ligesom kunne styre os, hvor vi gerne ville styre os hen. Og så tror jeg også, at vi blev påvirket af i den aller sidste måned. Man har jo det her, som du også fortalte om etteren, at man spiller en måned en gang, og så kan man, hvis man taber, spille den en gang til. Mm. Og vi havde for at vinde det til sidst, så havde vi sådan, okay, hvis vi skal vinde det her spil, så skal vi gøre noget helt bestemt. Men for at gøre det, så skal vi gøre noget, vi kun kan gøre en gang i spillet. Og så sagde vi, okay, nu tager vi den første spil i december og prepper op og gør klar. Og så spiller vi december en gang til, altså taber med vilje, men gør os klar, så vi er sikre på at vinde anden gang i december, fordi vi er sådan nogle, der gerne vil vinde til sidst. Det gjorde vi ikke, fordi at trist. Det sidste kort, vi trak, det gjorde jo bare, at så vandt vi så ikke. Det blev dårligt i hvert fald, ikke? Vi lykkedes ikke med det, vi i gang ville. Mm. Og så kiggede vi lidt på hinanden og var lidt skuffet. Så det har også påvirket det. Ja. Men det var lidt mere sådan fiddly. Og jeg kan sige sådan, jeg har spillet sæson 1, den har jeg også spillet med mine børn. Og jeg har også startet på sæson 2 med mine børn, men det er vi ikke... Vi er ikke nået igennem. Mm. Det er lidt tungere at komme igennem. Og så er der en meget fin detalje med sæson 1 og sæson 2, at de har lavet 2 æsker til hver. Så sæson 1 kan du enten købe den røde eller den blå æske. Mm. Præcis det samme indhold. Yeah. Der er ingen forskel på andet end hvad farve det er. Og det er det samme med sæson 2, der så har en gul og en sort æske. Ligesom de 4 sygdomme. Det er sådan. Ja. Og det betød jo, at alle regnede med, at når sæson 0 kom, så var den lilla, men det var den så ikke. Den var brun. Men, det var brun. Ja. Og det er jo meget tematisk. Ja, for sæson 0,
Det er jo en prequel, som du sagde. Ja. Vi er tilbage i 60'erne. Ja. Og det er, vi spiller i en verden, der er delt ind i, kapitalisterne, sovjetterne og, hvad er det den sidste er? Er det bare Europa? Ja, neutral. Det er alle de andre. Neutrale, ja, det er sådan der. Ja. For det er netop ikke Europa. Europa er meget delt. Ja, så man kan sige, at de der sygdomme, det er blevet til sådan nogle små røde russiske spioner, der går rundt og spionerer rundt omkring. Ja, så man kurerer ikke sygdommen, man likviderer russere. Ja, hvad kalder man det? Hvad kalder man det på politisk korrekt? Hvis man forklarer nogle russiske agenter, at det skal de da ikke være. Ja, lige præcis. Har du spillet sæson 0? Jeg tror, vi står gået fast i april eller sådan noget. Mm. Ish. Der gik småbørn i vores spillepartner, den er sat lidt på pause til, at Astrid bliver lidt ældre, tror jeg. Mm. Så det var, hun var ikke glad for at sove, så man kunne ikke rigtig tage et spil, mens hun sov. Og så, ja. Ja, så gik man lidt i stå. Altså, sådan er det. Det, der er med de her spil, det er jo, at de skal jo spilles, synes jeg, med den samme spillegruppe sådan fra start til slut. Ja. Altså stort set i hvert fald. Ikke? Ja. Fordi det er sådan en historie, man spiller igennem. Man kan ikke sådan bare lige spille med nogle nye hver gang. Så derfor så er det selvfølgelig lidt sårbart, når man vælger nogle af de der sådan kampagnespil på den måde. Vi har også spillet sæson 0 færdig. Ja. Og hvad hedder det? Den synes vi, sådan rent spilteknisk, er der, hvor det er ligesom, hvor de når op på den øverste hylde. Altså, det fungerer det hele. Altså, de har ligesom fået styr på det. Man har de her, man har sådan en pas, hvor man er den her person, og man skal sådan ligesom sætte kunstigt overskæg på, fordi man er sådan en form for agent og sådan noget. Og det eneste, der er ved den der, er, hvis man sætter overskægget, så flytter man det ikke igen. Det kan ikke lade sig gøre. Det er lignet, de har lavet. Det gør det, så sætter det skævt. Sætter man det skævt, så det er det eneste, jeg synes. Men der er mange ting. For eksempel har de det der med, at du får sådan ligesom dit karakterark, men du har ikke, og de er alle sammen ens. Og så tager du det, og så sætter du de der klistermærker på, så du bliver din unikke person. Mm. Og så er der sådan nogle skrabefelter, hvor du ligesom skraber, og så kan man se, når man første gang, der sker noget grimt ved dig, så skraber du en gang. Nå, der skete heldigvis ikke noget. Så skraber du næste gang, så sker der måske et eller andet trist ved dig. Anden gang, jeg skraber på min, sker der noget trist. På din er det måske først fjerde gang. Ingen ved det. Ja. Fordi vi har bare delt dem der ud tilfældigt, da vi startede. Ja. Jamen, det var rigtig sjovt at lege påklædningsdukker. Ja. Og dealen er jo selvfølgelig, at hver side i passet er jo selvfølgelig en du ved, man starter selvfølgelig med at være god kapitalist, ja. Men man har selvfølgelig også et neutralt pas og et sovjetpas, som de gode hemmelige agenter vi er, ikke? Ja, det er temaet i 60'er spionen, russerne er store og farlige, altså den har de fået, de har ramt stemningen rigtig godt. Ja, altså, og den har sådan en lille smule humor. Klart, se Hollywood-filmen i, du ved, når man får læst missioner op, at der står en eller anden en sur, gammel agent, der fortæller dig, sådan og sådan skal man gøre. Ja. Altså, det rammer de spot on. Ja. Det tør jeg godt sige, uden at have spillet det færdigt. Ja, og det er rigtig godt. Man kan sige, at der er også, uden at spoile noget, så er der også en eller anden form for sammenhæng i hele alle tre spil, som er fed. Ja. Og det, jeg synes også, og derfor synes jeg også, jeg vil sige, at hvis man skal spille dem her, så synes jeg, at man skal starte med 1'eren. Man skal ikke starte med 0'eren. Mm. Det kunne man godt blive fristet til, men det er lidt ligesom Star Wars. Det der med, at de så pludselig laver dem i en omvendt rækkefølge, det skal man altså bare ignorere, og så tage dem i den rækkefølge, de lavede i. Det virker bedst. Så jeg synes, man skal spille sæson 1. Udgivelsesrækkefølge, ikke kronologisk. Præcis. Yes. Man kan, hvis man så vil, så kunne man springe 2'eren over, hvis man ikke havde lyst til det, og så springe til 0'eren efter 1'eren, hvis det er det, man vil. Men, ja. men ikke noget med at tage 0'eren først, det synes jeg ikke giver nogen mening. Nej, det er som om, at den fortæller dig noget, men du ved ikke, hvad den fortæller dig, hvis ikke du har spillet de andre. Præcis. Er sådan lidt den vibe, jeg nåede at få. Ja, det er rigtigt. Fra det, vi har spillet. Altså, Legacy, det kan altså et eller andet, uanset om det er Pandemic eller hvad det er. Jeg elsker det. Præcis. Der må gerne være flere Legacy-spil. Ja, sådan rigtig gode Legacy-spil. Fordi der er også de her spil, som siger de Legacy, men i virkeligheden er de bare et kampagnespil, og det er også fint nok. Mm. Men det her, det kan altså noget helt specielt, synes jeg. Helt sikkert. Ja. Men ja, Pandemic Legacy, der har vi jo nærmest kun tilbage
jeg tror, vi kaldte dem reskins ja. Sidste afsnit. Ja. Marketingsmedarbejderen fra Asmodee, Peter Brix, er kommet i tanke om, det vist nok hedder Pandemic System Games. Oh. Sådan helt officielt. Ja, for søren. Det hed det ikke, da de startede med at lave dem. Ja. Det er en ting fra 2021, tror jeg. World of Warcraft Pandemic var det første, som ligesom havde sådan en splat ned i bunden af æsken, hvor der stod af Pandemic System Game. Og der er flere af dem, der har fået fjernet. Altså, så den, der hedder... Altså, de lavede... Ja. Vi kan lige hurtigt sige, hvilke de har lavet. Så de har lavet Reign of Cthulhu. Mm-hmm. De har lavet Fall of Rome. Ja. De har lavet Rising Tide. De har lavet Pandemic Iberia. De har lavet World of Warcraft, Wrath of the Lich King og Star Wars, The Clone Wars. Ja. Og i hvert fald Fall of Rome og Reign of Cthulhu hed Pandemic : Reign of Cthulhu eller Pandemic : Fall of Rome. Ja. Og det hedder de faktisk ikke på de nye æsker. Nu hedder det bare Reign of Cthulhu og så A Pandemic System Game. Så de, det lyder dejligt. De er gået lidt væk fra at åbenlyst, eller de brander dem lidt mindre åbenlyst Pandemic nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad pointen er med det. Altså, jeg vil sige, at det skrifttypen Pandemic er jo på en bestemt måde, og det kan godt clashe ja. I forhold til alt det andet visuelle udtryk, der er på de der kasser. Så det, jeg synes egentlig, det er meget godt at gøre det på den måde. Det er ikke særlig cthulhuidt, i hvert fald, kan man sige. Nej, det er jo nemlig det. Og det, jeg synes, jeg vil sige i forhold til det her med reskins, eller hvad vi skal kalde det, altså, det er jo... På nogle måder, så kan det jo godt være sådan lidt en bastard inden for brætspil at lave de der reskins, måske uden at nævne alt for mange firmaer. Der er jo nogen, der elsker at lave Monopoly i 38 forskellige udgaver med forskellige ting. Ikke? Og det, yes. det normalt, så brækker jeg jo lidt på næsen af den slags ting her. Men jeg synes faktisk, at det man gør i mange af dem her, det er, at man tager en grundmekanisme, og så siger man, kunne man bruge den til noget andet? Ja. Og så er det klart, så hægter man lige Pandemic-navnet på, fordi så tænker man så kan det være, at det også kører lidt salg ud, og det har det da i hvert fald gjort for mig. Det er nemt for mig lige at se, hvad for nogle jeg lige skal tjekke ud. Ikke? Ja. Men skal vi prøve at... Skal vi tage dem kronologisk, måske? Ja, det er helt op til dig. Jeg ved faktisk ikke, om Iberia eller Cthulhu kom først, men de kom i hvert fald begge to i 16. Ja. Så hvis vi starter med Cthulhu... Ja, altså det er jo baseret på H.P. Lovecrafts univers, og yes. det måtte jo komme. Jeg glæder mig allerede til zombie og Vikings-versionen af Pandemic. Yep. Men det, man så har gjort i det er, at man har, i stedet for sygdomme, altså selvfølgelig foregår det i Arkham, nej, hvad hedder det, hvad er det nu, byen hedder? Innsmouth. Ja, den hedder Arkham, ja, sorry. Byen hedder Arkham. Ja, Arkham, ja. Ja. Og så i stedet for sygdomme, så er det sådan nogle små kultister, der dukker op. Mm-hmm. Og så har man gjort noget, som man også har gjort i nogle af de andre, det der med, at man så faktisk har sådan en ekstra ond figur, der bevæger sig rundt. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske, om de hedder Abominations eller noget i den stil, men det er sådan nogle lidt større, nogen som... Jeg tror, at de gør. Ja. Det er sådan, jeg husker det. Og de er lidt sværere at have med at gøre. Ja. Og så har de i Reign of Cthulhu også gjort en anden ting, som måske nok er en, hvis jeg skulle kritisere Pandemic for noget, så den her mekanisme, der handler om, at man skal samle en masse kort, den synes jeg sådan set er fint nok. Man skal jo samle 5 kort i en farve for at kurere en sygdom. Men for at jeg kan give dig mit gule kort, så skal vi være i Kinshasa, eller hvad det nu er for en gul by. Mm. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad for en farve den har. Men det skal man gøre. Så skal man være i den samme by, som kortet har for at kunne give det. Og det gør det utroligt tungt at komme rundt med de kort. Og det er selvfølgelig noget balance, der ligger i Pandemic. Men det man har gjort i Reign of Cthulhu, der man kan bare bytte, bare man er på den samme farve. Ja. Og det synes jeg, det giver et lidt bedre flow. Man kan godt gøre spillet svært alligevel, så man bare putte nogle andre ting i. Mm. Og det man har i det her Reign of Cthulhu, det er jo så selvfølgelig også, at de her investigators, som man rykker rundt med på ægte H.P. Lovecraften maner, de kan blive set syge. Yes. Så hvis man bliver udsat for nogle ting, så kan man sådan vende sit kort om, og så er det pludselig på bagsiden, hvor man har den sindssyge version. Og som jeg husker det, det er lidt tid siden jeg spillede det, så er man måske endda lidt bedre, hvis man, hvis man er sådan tættere på at sindssyge syge. End, alt efter, hvordan man lige definerer bedre i hvert fald, ja. det er ikke udelukkende skidt at blive sindssyg. Nej. De putter også nogle terninger ind i det.
Det er ikke noget, der nødvendigvis falder i god jord at putte terninger ind i, altså hvor man så slår et eller andet for at se, hvor galt det går og den slags ting, fordi at Pandemic netop er sådan et regnet ud spil, ikke? Ja, det er det primært sindssyge, ikke? Jo, det tror jeg, det er. Ja, det mener jeg, det er. Men de har jo fået ordentlige figurer med. Det er jo fedt, endelig, at have fået nogle fede figurer i stedet for de der cubes, som bevæger sig rundt. Så altså, jeg synes, det er ret vellykket. Men hvis man skal selvfølgelig være til det univers. Ja, og det jeg også godt kan lide, det er, at der er 10 Old Ones med, som nærmest er 10 forskellige scenarier, ikke? Mm. Det kan jeg egentlig meget godt lide, at der er ligesom lidt forskellige måder, som du også sagde. Man kan gøre det sværere ved at vælge en svær Old One. Det er så længe siden, jeg har spillet det kunne jeg faktisk ikke engang huske, men god pointe, ja. Ja. Altså, jeg synes, det er en fin udgave af Pandemic, men jeg tror, at lytter og podcasten ved også, hvordan mange af værterne har det med Shotguns and Cthulhu. Det bliver lidt, der er lidt meget af det derude. Mm. Så kan man sige, anderledes sobert har vi så Pandemic Iberia. Ja. Sobert er et forkert ord at bruge, men kedelig, mere klassisk Pandemic. Klassisk Pandemic. Kan man sige. Ja. Ja. Og det er rigtigt. Var det noget med, at det blev lavet i forbindelse med, det sagde ham Jais, jeg spiller med, han sagde, var det ikke noget med, at det blev lavet i forbindelse med VM i Pandemic eller sådan noget, at det så var derude? Nej. Det kan sagtens være. Det ved jeg faktisk ikke lige. Jeg ved, at forsideillustrationen, det er en sygeplejerske og en læge, og hende, der er sygeplejersken, er den gamle chef for Zetman Games, efter Seth stoppede. Så hende, der ligesom har hivet Pandemic og hivet det op ret meget. Mm. Det ved jeg, men ellers ved jeg det ikke. Og Iberia, det er jo sådan en, altså fordi sådan som jeg forstod det, Iberia og Rising Tide, det var sådan nogle, vi laver dem en gang til her, og så er det ikke sikkert, at vi bliver ved med at genoptrykke dem. Og det kan også godt være, det kan godt være, at man gør det, men det var egentlig lidt sådan, det blev framed, det var sådan lidt en one-time ting, ikke? Det blev framed, som var det en one-time, men Iberia har i hvert fald siden 16 været til at købe, så jeg tror, de har lavet mere end en. Og det er der jo en grund til, og det er, fordi det er ret godt. Ja, det er nemlig pis godt. Ja, lige præcis, og det er sådan, jeg skulle til at sige det, at temaet det er den spanske syge, men nu har jeg jo et bifag i historie, så derfor så må jeg jo ikke sige noget, der er forkert. men det ligger faktisk længere tilbage i historien, sådan tematisk, men det de så ligesom har gjort, ikke, det er, at de har fjernet de der fly, så du kan ikke flyve rundt, fordi der er jo ikke nogen flyvemaskiner der. Nej. Men så har de lavet det, jeg synes sådan er lidt masterstroke. De har så sagt, men der er jo tog. Og det betyder, altså, at du kan faktisk bygge togbane, og det betyder, at hvis du så ligesom får lavet togbane mellem 4-5 forskellige byer, så kan du i et ryk køre fra den ene til den anden. Så du sådan set bygger dine egne gås- og flyruter fra det almindelige pandemie. Mm. Det synes jeg er ret fedt. Ja. Og så har de også lidt med, at man kan ikke rigtig udrydde sygdommene helt så nemt, eller også kan man slet ikke, men så ligger der noget vand, som ligesom kan forhindre, at der kommer hvad hedder det, sygdomme, lidt ligesom sådan en karantæne, karantænepersonen i almindelig pandemi. Ja, så man kan det er noget med, at man purifier det her vand, så man netop får lov til at lægge det som en barriere, fordi når folk ikke drikker beskidt vand, så bliver de ikke syge, finder man ud af. Ja, og hvis man skal sige det kort om det her IBA, så synes jeg, at hvis man skal tage Pandemic og lave et reskin, så skal man lave faktisk ret præcis så meget om, som de har gjort. Ja. Altså, det er anderledes mekanisk, men ikke fuldstændig revolutionerende, og så er det hele er tematisk med, det passer til tidsepoken og alt muligt. Det synes jeg, det er virkelig, det er godt lavet det spil, det må jeg bare sige. Og så har de rigtig mange varianter i æsken, så du kan skrue rigtig meget på, hvor svært det skal være, og det kan jeg også rigtig godt lide. Ja, det kan jeg også godt. Så der er forskellige selv, altså du kan gøre, hver enkelt sygdom har sin egen evne, eller du kan... Der er sådan nogle... hospitaler, ikke? Ja, det er præcis det. Det er sygdommen, man kan få dem bevæget dem hen til hospitaler eller noget af den stil. Ja. Så er de nemmere at kurere, men så skal du til gengæld også få dem guidet hen til hospitalerne. Mm. Ja. Jeg synes, Pandemic Iberia det er en god udgave af Pandemic. Det kan vi godt lide. Helt sikkert. Den får thumbs up. Det gør den også herfra. Toerne. Nej. Så skal vi til 2017 med Rising Tide. Ja. Nu er vi så flyttet til Holland, og vand er farligt, fordi vandet stiger. Så i stedet for bare at kurere sygdommen, så skal vi nu til at bygge dæmninger og prøve at redde folk på den måde. Jeg er faktisk i tvivl, at jeg nogensinde har spillet Rising Tide selv.
Det er ikke. Eller om jeg bare har kigget på andre folk spille det. Ja, jeg er ikke i tvivl, for det har jeg nemlig ikke. Og men jeg har så hørt folk snakke om det, og det altså, og jeg har også set, hvordan, altså jeg kender reglerne til det, så det er nok det der med vandet, der kommer ind, når man skal lave diger og sådan noget, og det bliver det er jo sådan set en meget god idé, altså ja. Det tror jeg, ja, det jeg så har hørt, blandt andet ved at se nogle af de der YouTuber, som jeg følger, ikke, at de siger, at noget af det, der gør det svært, og det kan jeg også godt se, når jeg selv kigger på det, det er sådan lidt, det er svært at overskue kortet, det er sådan lidt, farverne glider sammen, og de der små dæmninger, det er sådan nogle klassiske brune pinde, man lægger ned. Ja. Det er sikkert træ i Robinson eller sådan noget, men her der er det så dæmninger, og du skal ikke skubbe ret meget til bordet, før de begynder at rutsche rundt. Men nu ser jeg jo bare noget videre, nogle andre har sagt, hvad de synes om det, så ja. jeg ved det ikke. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve det, fordi at jeg kunne godt tænke mig på dem alle sammen. Så, men det er det. Jeg har ikke kunne få fat i det. Nej, det kan være, at vi skal lade den forbigå i stillhed, så, ja, når vi ikke har noget. Når vi ikke ved noget. Og gå videre til Rom. Ja. Fall of Rome. Fall of Rome, ja. Yeah. Ja. Der bør man nævne, at det er jo lavet i samarbejde med Paolo Mori. Altså yes. Christian Bachs yndlingsdesigner, tror jeg. Simpelthen. Det lyder i hvert fald sådan. Og da jeg havde spillet det, så gik jeg faktisk ind på Board Game Geek, og så skrev jeg derinde, kunne man ikke lave en legacy-version af Fall of Rome? Altså, hvad er mere oplagt end at gøre det? Ja. Det fik en thumbs up af Paolo Mori. Sådan. Geekok, ikke så meget. Men ja. Og i det spil, der er det jo så, der er ikke fire sygdomme, som der næsten altid plejer at være. Nej. Her er det fem horder, som overfalder Rom. Og det i virkeligheden går ud på, det er så at holde de der fem horder væk. Yes. Og det, jeg synes, det er et fedt tema. Altså, det viser også lidt, at det handler også om romeriet på et andet tidspunkt, det man normalt ser, ikke? Altså, hvor de bygger ud. Her er det så i virkeligheden, hvor de prøver at overleve, så synes jeg er meget fedt. Ja. Men det er her, jeg lige må trække mit bifag-historie frem igen. Altså, hvor mange gange om dagen tænker du på romeriet? Yes. Ja, lige præcis. En gang om ugen. Jeg er blevet spurgt om det. Det kører jo nu. Men de der fem stammer, der angriber Rom, de gjorde det jo slet ikke samtidig. Så det er sådan lidt... det er lidt, en lidt mærkelig måde at have det på. Så sådan for historisk korrekthed, not so much. Men jeg synes godt, man krabser det herfra, når man spiller. Det er i hvert fald en sjov og anderledes udgave af Pandemic, synes jeg. Det synes jeg også. Det der med, at man føler virkelig, at der bliver avanceret på en, når man sidder der. Og ja. Prøver på at holde Rom sikker. Ja. Og nok fejler de skøre, de romere. Ja, man kan sige, at den vender lidt om på nogle måder. Ikke? Fordi det, man gør, det er jo, at man ligesom skal sætte nogle soldater ud. Mm. Så man så ligesom skal aktivere, så de nedkæmper de her horder af østrogoter og hvad de altid hedder. Ikke? Yes. Og det synes jeg faktisk er lavet meget fint. Og her bruger de faktisk terninger. Men jeg synes faktisk, det fungerer. Ja. Altså det fungerer faktisk meget godt, det der med, når man så skal slås, så man nogle terninger for at se, hvordan det virker. Ja. Og de ting, som også gør terningerne gode, det er, at der er sådan en bestemt side på terningen, som er sådan en special side, eller hvad kan man sige, som så er afhængig af, hvilken spilperson du er. Så hvis du er en konsul, så betyder den en ting, og hvis du er en anden romer der, så en af de andre karakterer, så betyder den der side på terningen noget andet. Og det synes jeg, det er virkelig godt lavet. Jeg synes, noget af det, der måske er lidt svært, det er, at de der horder skal bevæge sig ud fra sådan bestemte mønster, så man trækker de der kort, så er det sådan lidt, nu skal vi ikke gå ind i den der Defender of the Realm fra sidste uge, men så skal de ligesom bevæge sig på en bestemt måde for at komme ind til Rom, og det synes jeg godt kan være sådan en lille smule fiddelig lige at overskue, indtil man lige får det lært, men det kan også være, det bare mig. Det tror jeg ikke bare dig. Nej. det vil jeg gerne kalde. Det er lidt. Det synes jeg gør lidt. Men til gengæld har det en fed feature, som jeg ikke har set i de andre, ikke hvad jeg lige kan huske, i hvert fald det kan være, du kan huske det. Men det er, at de her eventkort, som man kan spille, hvor man kan gøre et eller andet, så har de ligesom, det er jo tit lidt de samme, One Quiet Night og sådan noget. Det er tit de samme, de har i alle de her Pandemic-spil. Men her, der har du så ligesom, du kan sige, jamen jeg vil spille den almindelige udgave, så gør du bare det. Mm-hmm. Eller skulle du sige, jeg tager et outbreak, altså skrider tættere mod at tabe spillet, som om der havde været et outbreak et sted. Men til gengæld, så får jeg den ekstra seje fede handling på det her eventkort. Yes. Det synes jeg er virkelig godt. Har de brugt det i andre spil? Jeg har ikke lagt mærke til det i nogle af de andre spil, nej. Nej. Og det er netop, som du siger, det er en rigtig fin måde, at man
for et ekstra element af, hvor meget kan jeg lige presse citronen ind i Pandemic. Præcis. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så er det selvfølgelig meget sødt, at alle korten hedder noget på latin. Ja, og alle byerne. Så der skal du så lige også... Genua, hvor nattelig. Ja, lige præcis. Men så har de også en anden ting, som jeg synes er meget fedt, og det er det der med, at du kan jo enten... Altså, du skal jo klare alle fem horder, ikke? Mm. Men hvad hedder det? Du kan jo klare dem ved enten at udrydde dem, mener jeg, det er. Ja, udrydde dem, ikke? Ja. Eller også så kan du indgå en alliance med dem. Ja. Og det betyder, at de stopper ikke sådan helt så meget med at sprede sig, men du har ligesom opnået at de er ikke så farlige mere, og hvis du har fået alliance med to og udryddet tre, ja, så har du vundet. Så du har ligesom to veje at gå med de her. Det synes jeg faktisk også er ret genialt lavet. Ja, for mig synes jeg jo, det er fint, at solitæreudgaven af Fall of Rome er lidt anderledes end bare at sige, at jeg spiller to roller. Der er rent faktisk noget med at uddelegere nogle tasks til spillet på en måde, hvor man selv spiller kejseren, og så kommer der nogle flere kort ind i dækket, som så er de her ekstra challenges, som man kan også bruge dem i baggrundsspillet. Men ja, det blev jeg rigtig glad for, at solitære ting kunne andet end bare være, at nu styrer jeg to roller. Ja. De kunne godt have fulgt op på Reign of Cthulhu med at have haft lidt federe figurer med i, måske. Altså, som jeg husker det, så er det stadigvæk sådan nogle af de der klassiske ludobrikker, man er. Soldaterne er lidt en anden slags, ikke? Rom-soldater ligner lidt sådan en... Rød soldat. En silhuet af en... Ja. Ja. Centurion. Og ja, alle barbarerne er bare kuber. Ja. Det er sådan lidt... kunne godt have været federe, ikke? Der er rigtig mange, der sælger tematiserede træbrikker til Fall of Rome. når man går på Etsy og hvad det ellers er, så er det små... Nu bruger jeg citationstegn for at gøre alle historikerne glade. Vikingehjelme. Hjelme med horn på, og hvad det ellers er. Ikke? Ja. Jeg tager mig til hovedet i en podcast. Ja. Vikingehjelme, ja, det er fint. Okay. Men jamen, jeg kan rigtig godt lide Fall of Rome, det synes jeg. Jeg kan godt lide. Ja. Og det er også, fordi jeg jo åbenbart tænker på romeriet oftere end så mange andre. Så i hvordan er det? 2021? Den næst nyeste Pandemic-udgave, så fik vi World of Warcraft, den fulde titel, World of Warcraft, : Wrath of the Lich King, a Pandemic System Game. Simpelthen. Boom. Yep. Det er en lille mundfuld. Har du spillet World of Warcraft? Men jeg har spillet spillet. Jeg har spillet en del. Okay. Jeg spillede faktisk meget, meget præcist. Wrath of the Lich King var min udvidelse. Så på den måde ramte det noget helt rigtigt hos mig. Ja, jeg spillede det så med min datter, der også har spillet World of Warcraft, så hun kunne godt fortælle, at om de personer, vi spiller nu, det er faktisk dem, der kæmpede mod Lich King og alt det der. Yes. Men det var jo selvfølgelig bare spildt ord på balle, Lars, for jeg anede jo ikke, hvad der foregik. Men jeg har spillet det et par gange, faktisk. Ja. Hvad synes du om det? Jamen, hvad synes jeg om det? Det bliver sådan lidt for meget plastik nu for mig. Altså, det er nogle rigtig fine plastikfigurer og sådan noget, der er med. Men jeg synes ikke, at det kan nødvendigvis nok for at være en ny udgave af Pandemic i min by. Det er meget hyggeligt, at det foregår i Azeroth. Ja, det er det, det hedder. Som er World of Warcraft-verden. Og at det er alle de her, altså, man spiller Sylvanas, eller hvem man ellers spiller. Men jeg ved det ikke. Det ramte ikke rigtigt hos mig. Nej, altså... Det ved jeg. Hvad synes du, som ikke World of Warcraft-spiller? Ja, jamen præcis. Altså, jeg synes sådan set, spillet fungerer okay godt. Jeg har ikke så meget mod det der plastik der. Man har jo det samme, det der med, at der er de der, jeg ved ikke om det er ork eller hvad det er, og så har man så nogen, der er større, som er slemme. Det kan være, at de også er abominations eller et eller andet, eller... Ogres, eller sådan noget. Ja. Jeg synes, det er okay fint, men jeg havde det også sådan lidt, at det handler om at nedkæmpe den her Lich King, og når man så har gjort det, og nu skal vi jo ikke foreshadow, hvad vi skal snakke om lidt, men så er det bare ligesom, så er det jo så bare ham igen næste gang. Altså, det bliver sådan lidt det samme, ikke? Og så er der, man har sådan nogle missioner, og når man har klaret de her missioner, det er jo sådan noget, hvor man ligesom, man har de her spillerkort, man normalt har i Pandemic, hvor man så skal ligesom løse nogle quests, og så skal man sådan ligesom have
svær og fod og alle mulige ting, for ligesom at klare de der quests, og når man har gjort det, så får man sådan en eventkort, ja, ligesom i almindelig, og det føles sådan lidt, nå, det er godt nok svært at få det her kort, var. Og ideen er jo så, at man skal klare de der tre quests, før man kan gå op mod Lich King og så nedkæmpe ham, ikke? Yes. Men jeg synes, det bliver nok sådan lidt ensformigt, eller det bliver sådan lidt det samme, altså jeg har jo så prøvet to spil, jeg synes ikke, de virkede markant forskellige i det, vi oplevede, og så synes jeg faktisk også en anden ting, og det kan der jo være mange grunde til, men jeg synes faktisk også, det var virkelig nemt. Altså, jeg synes overhovedet ikke, det var svært at vinde. Ja. Og det kan man selvfølgelig justere ved sværhedsgrader. Det kan også godt være, at vi tog det på for lavt niveau eller sådan noget, men det man føler sig overhovedet ikke presset. Og noget af det der pandemik kan, det er jo det der med, at man ligesom bliver presset, og så kan man lige få lidt luft, ja, og så kan man blive presset igen. Ikke? Altså, den der, som vi nok også snakker om i den podcast med samarbejdsspil, ikke? At tit så et samarbejdsspil, der bliver man bare presset mere, men pandemik har faktisk den der bølge, hvor man kan ligesom komme ovenpå igen, og så bliver man presset igen. Og det her, vi blev aldrig presset på noget tidspunkt, og det er jo lidt mærkeligt. Og det kan være, at vi bare var heldige at spille lidt to gange, så det skal jeg nok ikke dømme det på. Nej. Så jeg er ikke fan. Nej, men det er... jeg var heller ikke blown away af det. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvorfor. Jeg kan ikke lige sætte fingeren på, hvad det var, jeg synes helt præcis, der er ikke ramt. Men der var et eller andet i kombinationen World of Warcraft og